Jeg sidder her med Gnist. Hun er en grå schæfer. Hun er 7 måneder gammel, og hun skal trænes i 14 dage. Vi har lige fået hende i går, og så skal vi så træne med hende de næste 14 dage. Og hvad er hendes udfordring, kan man sige, eller familiens og hendes udfordring til sammen? Det vil jeg godt fortælle jer lidt om. Og det er det, vi skal træne, og det I kan følge med i og se, hvad er det, at jeg laver de næste 14 dage sammen med hende. Det er jo ikke, fordi hun ikke kan ligge roligt. Det kan hun godt, det kan I godt se. Men hun har et issues, et hun trækker som ondt år. Altså hun virkelig trækker. Gnist, hun lever på en gård også, ligesom vi gør, altså har, hvor man har heste, faktisk 40 heste. Så hun skal jo egentlig være en gårdhund, ligesom hvis hun boede her, fuldstændig. Men hun skal jo lære de her 6 grundelementer. Dem kan hun ikke. Hun har ikke trænet de her 6 grundelementer, som jeg altid træner med hunden. Og det betyder jo, at når vi har gjort det, så er hunden i stand til, sammen med mig, at kommunikere sammen. Det vil sige, at hun kan fortælle mig, hvad hun gerne vil, og jeg kan fortælle hende, hvad jeg gerne vil. Men hun har også et issue med andre hunde. Og det er sådan noget med, at børsterne bliver rejst fuldstændig. Og dem skal vi møde lige om lidt, nogle andre hunde rent faktisk. Og normalt vil jeg aldrig nogensinde gå hen og begynde at møde andre hunde, før end at jeg havde lavet de her 6 øvelser. Men der er jo ingen regler uden undtagelse. Og hvorfor vil jeg gerne det den her gang? Det vil jeg, fordi jeg kan mærke på hende, at det der, det er ikke aggressivitet, det er uvidenhed. Hun er simpelthen uviden om, hvordan skal jeg agere sammen med andre hunde. Og derfor starter hun med at sige, hey, vagt i gevær, rejser børsterne og alle de her ting, og godt kan finde på at løbe efter en hund og alt det her. Nu har jeg sat Wendy, hende kender I måske, og Wendys mor og far. De er heroppe bagved, og de er sammen inde i en hundefold, og dem skal hun op og møde. Men hun får lov at møde dem uden snor på, det vil sige, hun har snor på, den her, der ligger her, den er 10 meter lang, den her lange her, den er der bare. Og jeg holder hende ikke kort eller noget, hun får lov at gå op sammen med mig. Og det gør jeg, fordi at jeg har kunnet mærke på hende fra i går til i dag, det er, at det er den her uvidenhed. Og så er det et spørgsmål om energier. Hvad er det for nogle energier, der bliver sendt? Hvad er det for nogle energier, vi sender som mennesker, når vi møder en anden hund? Fuck shit. Allerede der, så er vi bag om dansen, når vi laver den der, for de kan mærke det med det samme. Når at de andre hunde, som de møder, egentlig slapper af og tager det roligt, så sender de jo en stille rolig energi ud. Og det vil jeg gerne vise jer, at det er altså det, hun skal møde nu her for første gang. Så prøv lige at komme med op, men altså, I kan følge hende også inde på vores side om, hvordan er jeg træner de her 6 øvelser ind i hende. Hvordan er hun holder op med at trække i snoren, gå pænt ved siden af os. At vi kan kommunikere sammen, at hun kan gå blandt andre hunde og alle de her på den fede måde. Det kan I følge med i de derinde. Men lad os kigge lidt på det. Hun hedder jo Gnist. Så nu ligger hun der. Så hvis kameraet går herop til at starte med, så hvis kameraet går i forvejen, så kan I se, at hundene er der. Så kan vi se hendes reaktion. Fordi det er jo den, der er interessant, og det er jo den, der er spændende. Det er at se, hvad er det, hun gør. Og lurer mig, at hun laver ikke fejl. Jeg tror simpelthen ikke på, at hun laver fejl. Det kan jeg bare mærke på hende, at det gør hun ikke. Så er kameraet ved at være på plads. Jeg kalder på hende. Gnist, kom. Og Gnist, hun kommer gående lige så stille og roligt nu. Kom, skal jeg. Jeg snor hende på. Det vil sige, at jeg skal lige have den her snor med, så hun ikke sidder fast nogen steder eller noget. Kom, skal jeg. Jeg ser, der er Wendy, hun står der. Wendys far er der også. Og Wendys mor er derinde et eller andet sted. Nu skal jeg lige have Bettina til at flytte fødderne, så jeg kan få hende med her rundt. Gnist, kom. Sådan der. Og I kan se, jeg smider snoren. Jeg lader hende gå til hegnet. Prøv at se hendes hale, hvordan hun egentlig tager det lige så stille og roligt. De 3 andre står derinde også. Det kan godt være, at I ikke kan se det, men halerne kører ligesom hendes. Lige så stille og roligt. Og så vil jeg gerne have, at hun får lov lige at snuse. Hvor er hun? Hvad sker der? Hun sætter sig ned. Jeg belønner hende med en godbid. Sådan der. Lige så stille og roligt. Så giver jeg hende en target. Det har vi ikke trænet endnu, kan I se. Jeg gjorde det lige lidt, da vi fik hende i går, men det var mens mor og far var her. Men det er altså øvelse 2. I kan se alle øvelserne derinde. Prøv lige at se de her, den familie, der står herinde bagved. Mor og far og datter. Og dem skal jeg jo også belønne, fordi
for dem er det jo træning. Se, nu kigger hun lige på Magnifique, der sådan går rundt. Og det er okay. Lad hende komme hen. Se hendes hale. Stor hale, altså stor vift, langsom vift, altså sådan nogle, jeg vil egentlig faktisk gerne være sammen med jer. Kan I se det? Så det er altså ikke aggressivitet, det her. På nogen måde overhovedet. Jeg belønner lige mine egne hunde ved den adfærd, de gør. Fordi de skulle gerne fortsætte med det, de gør. Så jeg tager en lille håndfuld godbidder og siger, søger. Og så går de tre ud og gør det. Altså søger de her godbidder. For jeg skulle gerne have dem til igen at gøre nøjagtigt det samme. Prøv lige at kigge over på Gnist, hvis I kan se hende nu her. Hun sidder, hun har lagt sig over skyggen, fordi det er fantastisk dejligt varmt. Det er rigtig fedt. Og den adfærd vil jeg også gerne have. Så det jeg gør, det er, at jeg lige så stille og roligt med min energi, helt nede, bare går hen, giver hende en surprise godbid. Det skal lige siges, at Gnist er ikke vant til at arbejde med godbidder. Det vil sige, hun kan faktisk mange ting. Hun kan både hente den ene ting ind i huset, og den anden ting ind i huset, og alt sådan noget. Og det er jo rigtig fedt, at vores hunde kan det. Og så kan man sige, det virker fuldstændig åndssvagt, at vi skal træne hende i 14 dage omkring alle de her ting. Men hun, det er det ikke, fordi hun har også nogle andre ting, som jeg kan godt gejle hende lidt op. Hun har også nogle andre ting. Det er det her, hun er en grå schæfer, så derfor går hun jo. Derfor laver hun jo det her hurtige. Det her, jeg skal lige, og jeg skal, du ved, alt det her, alt sådan noget der, det skal vi jo også, at sådan skal det ikke være, det er ikke sådan, vi hilser. Kan I se det? Alt det her kan hun også, og det skal hun holde op med. Men prøv at se, der står jeg egentlig bare helt stille. Altså, jeg ignorerer, jeg rører ikke ved hende, jeg siger ikke noget, jeg beder hende ikke, jeg korrigerer hende ikke. Jeg kigger ikke, jeg siger ikke noget, og jeg rører ikke ved hende. Det vil sige, jeg ignorerer hende. Så laver hun en anden adfærd. Noget, der har kunne betale sig, for eksempel lektier, som hun gjorde lige før. Så får hun en surprise godbid for det. Og det vil sige, på den måde skaber vi også roen og siger, derfor er det vigtigt, at det er, at vi træner nogle ting ind i hunden, som hun faktisk kan. Hun kan godt nogle ting i forvejen, men at det kan nogle alternativer til, hvis vi ikke vil have, at de sidder sådan her. Det kan hun sagtens, det her, alt det her. Og når du petter hende, så vil hun også gerne have, altså, så vil hun gerne, du ved, det skal gå stærkt, og det skal, og der vil jeg gerne have ro på. Sådan så, hvis vi, sådan her, det har jeg altså brugt noget af dagen i går og i dag på, at man bare kan tage hånden hen og bare være, uden at det hele tiden skal være, alt det her. Kan se, hun, der lå hun egentlig bare og kiggede på Magnifique her, da jeg sad hernede før. Og den scanning, hun laver der, den er jo vigtig, fordi hun skal jo egentlig også lære bare at ignorere de andre hunde, som hun gør der. Og hun skal gøre det med ro på. De får lige nogle flere godbidder der. Så uden det. Det bliver også din tur til at blive trænet. Bare rolig. Så det var bare lidt for at fortælle om, hvad er det, vi skal arbejde med. Med Gnist, kan I godt se, det er det her. Igen. Så går hun ned og stopper, hvis ikke vi gør noget. Og så, der er hun ikke rolig nok. Før var hun rolig, da hun lagde sig. Og så tog jeg godbiden op, og så sagde hun, ja, så skal jeg have den. Ja, når det er rolig. At ligge ned, eller at sidde ned, betyder ikke, at man er rolig. Det betyder bare, at man ligger eller sidder. Det betyder ikke, at man er rolig. Så jeg vil gerne belønne, når hun er rolig. Ikke et sekund før, for det er det, vi gerne vil have. Det er jo ikke kun der, hun ligger. Så jeg smider den lige væk, så den ikke er der. Hun ser på mine hænder, at den er der ikke. Fordi jeg vil gerne give hende sådan et surprise-godbid, at hun har lagt sig. Ikke? Så når hun tager det mere roligt, så kan jeg være løn. Ikke et sekund før. Men det er altså alt noget af det, vi skal arbejde med. Også det her med, at hun trækker som ondt over. Men det er de 6 øvelser, dem får vi på plads sådan her. Det kan I jo også gøre. Hvis I går ind og kigger på os via Pia Academy, så kan I også træne de 6 øvelser. Dem har jeg jo vist flere gange. Ikke? Både med voksne hunde og også med Winde i øvrigt, som er en lille valg. Ikke? Som er hende, der er lige herhenne. Der, fordi hun kiggede den anden vej og egentlig bare var. Der kunne jeg tage hånden ned og belønne hende med en surprise godbid. Men følg med. Nu vil jeg lige tage hende lige så stille og roligt, bare i den her snor. Og så vil jeg gå ned på vores træningsbane hernede, som er et stort grønt areal. Hvor hun egentlig bare får lov lige at være hund. Det vil sige, at jeg har jo fat i den lange ende, fordi den er 10 meter lang. Og så føler hun sig fri. Og du vil også komme til at føle, at hunden er fri. Og du vil føle, at jeg har da trods alt den anden ende, så hunden ikke løber, ikke?
hvis du skal træne. Så det er bare det. Så god træning til jer ude, og husk at følge med herinde, så kan I se, hvor vi kommer hen med hende. Nis, kom.